please. Prøv at høre, undskyld, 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 ikke? Selvfølgelig er det okay, du er prostitueret. Altså, livet skulle da for kort til at gå op i, om ens pige løber rundt og knaller fremmede mænd for penge. Hvorfor skulle det gå mig på? Er du sikker? Ja. Okay, jeg er villig til at sluge den, men kun fordi du er en super sexet superheld. Jamen prøv at høre, hvis vi kan klare det her, så kommer du aldrig til at sluge igen. Skal vi hjem til dig? Ja, men kan vi ikke sige om en time, fordi at jeg har lige en sidste kunde, jeg skal ud og ordne, så det er okay, ikke også? Jo, det er fint. Ej, det var en joke. Nå, det er jeg glad for, fordi jeg troede lige. Ej, det var ikke en joke. Satan, har du gjort ved Katrine, hva'? Jeg har ikke gjort noget. Hej, Carl. Hej, Rune. Er det bare dig, der har knaldet rødhed igen? Det er derfor, hun gik tudende. Rune har en kæmpe diller. Ja. Hvorfor gør du det der? Har du været sammen med Katrine? Du sagde sgu, at du ville finde en, du ikke havde været sammen med. Jeg sagde, jeg ville prøve, Christian. Altså, du alligevel ikke har opdaget det. Nå, så er det bare lige det lille pengespørgsmål tilbage. Katrine, hun sagde, hun ville ikke have nogen penge. Jamen, det vil jeg da gerne. Altså, det vil sige, jeg har aldrig ville betale for sex. Nu skal jeg betale for ikke at få sex. Prøv at høre her, Marker. Hvis du spilder hendes tid, hendes arbejdstid, hvor hun skulle tjene penge til mig, ikke? De penge skal jeg da have. Mm. Nu, så bliver fandme ikke kravende, jeg hiver dig rundt i mere, mand. Carl, tag det nu roligt. Jeg har sagt, jeg skal nok betale. Du sætter den bare på min regning. Du har ingen regning. Penge nu! Det er tyveri. Perfekt. Så behøver jeg engang at lyve over for Susanne.